Nu er det snart jul, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at dække et fuldstændig fantastisk julebord. Så jeg er taget i City Vest for at finde de allerbedste ting til det. De helt klassiske julefarver er jo rød og grøn. Og jeg holder faktisk rigtig meget af dem, især fordi jeg holder rigtig meget af julen og holder af, at man godt kan bevare noget af det traditionelle omkring jul. Men det behøver ikke at være sådan en helt almindelig postkasserød og sådan en helt almindelig grængrøn. Man kan godt bruge forskellige nuancer af den samme palette, som jeg har gjort her, for at skabe sådan et lidt mere personligt udtryk. Det her, det er mit centerpiece, og det har jeg bygget op om en adventskrans. Det, som en adventskrans er, det er, at det er jo sådan en klassisk juleting, der følger en i hele december måned. Men i stedet for bare at lade den stå og se ens ud hele tiden, så transformerer den til alt efter, hvad du skal bruge den til. Her har jeg bare lige taget og pillet stearinlysene af, sat nogle blomster ind i midten, så den fungerer som det her fantastiske statement piece på julebordet. Når man inviterer gæster, så holder jeg rigtig meget af, at der bliver gjort lidt personligt for hver enkelt gæst. På sådan en klassisk julebord her, hører der klassisk lykke til. Men man kunne sætte sådan en lille flaske ved hver gæsts plads, for at signalere, at man godt kan lave sin egen personlige lykke ved at komme lidt sirup i med nogle forskellige små smagsvarianter. Jeg synes ikke, man skal være bange for at mixe materialer. Jeg elsker, at man mixer guld og sølv. Det, der sker, når man mixer guld og sølv, det er, at guldet træder meget mere frem, og at sølvet også gør det. Og i spændingsfeltet der, i kontrastspændingsfeltet, der sker der sådan noget helt magisk og personligt, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg kan rigtig godt lide nisser, og jeg kan også rigtig godt lide engle, men der er simpelthen så mange andre fantastiske juleeventyr at tage fat i. Vi har f.eks. nøddeknækkeren her. Vi har et rensdyr her, som også hænger rigtig godt sammen med jul og fortæller de her magiske, magiske juleeventyr. Så brug dem, så man får lavet sådan en storytelling omkring sit bord. Rigtig god fornøjelse og god jul.